Har du også set tonsvis af videoer uden helt at forstå, hvad compression er, så lover jeg dig, at det her det bliver den sidste video, du kommer til at se. Det her det er starten på en serie, der hedder Back to Basics. I dag der skal vi have fat i kompressoren, og part 1 er altså, hvor jeg prøver helt simpelt at forklare, hvad en kompressor gør. Og så i de næste episoder, der bevæger vi os lidt mere i dybden og prøver nogle lidt mere avancerede teknikker. Compression er en måde, hvorpå vi får det højeste signal og det laveste signal til at komme tættere på hinanden. Og hvorfor vil vi så gerne det? Det kan vi prøve at kigge på nu. Her har vi en kompressor. Der er 4 elementer, der er meget vigtige at forstå. Det er threshold, ratio, attack og release. Det er ligesom de basic elementer. Hvis vi prøver at kigge her, så har jeg fundet en snare frem, og det ser sådan her ud, når det er en wave-fil. Hvis jeg prøver at åbne det her lille billede, jeg har lavet, så skal jeg altså forestille jer, at det her det er min snare. Det her det er threshold-knappen. Det er den, der bestemmer, hvornår kompressoren skal begynde at virke. Og det vil sige, jo mere vi skruer den ned, jamen jo mere griber den fat. Hvis den er skruet helt op, jamen så tager den ikke fat i noget. Skruer vi lidt mere ned for den, så kan du se, at den tager fat i peaksene her. Skruer vi endnu mere ned for den, jamen så griber den mere fat. Og så behandler den altså kun det signal, der er på den anden side af thresholden. Så altså ingen threshold, så griber den ikke fat, og jo mere vi skruer den ned, jamen jo mere signal processerer den. Bagefter har vi ratio-knappen. Når ratio-knappen er ligesom den er her, 1 til 1, så betyder det, at 100% af signalet bliver bibeholdt. Det vil sige, at den gør ingenting. Hvis vi prøver at skrue den op til 2, så kommer det til sådan her ud. 2 til 1, det betyder, at for hver 2 dB, så lukker den 1 dB igennem. Altså bliver det reduceret med cirka 50%. Vi kan se den gamle kurve her i baggrunden. Så cirka 50%, når vi siger 2 til 1. Skruer vi videre op, jamen så for hver 4 dB, så lukker den 1 dB igennem. Det vil sige, at det er cirka 25% af signalet, der bliver bibeholdt. Skruer vi mere op, så er det 12,5%, og så videre, og så videre. Så altså kort fortalt, jo højere ratio, jo mere griber den fat. Nu har vi sat vores threshold og vores ratio, så nu skal vi altså kigge på vores attack, og det gør vi ved at gå herover i Logic og se på den her snare, som jeg har hævet frem. Når der er fast attack, så griber den fat lige med det samme, og når vi nu har en snare, så vil jeg gerne have lidt mere af det der punch med, og derfor så kan jeg vælge at gøre den lidt langsommere, indtil vi altså får lidt mere af den initial click og den der transient, der siger, den vil vi altså gerne have med, når vi laver den her snare. Hvis jeg nu skruer helt op for ratioen, laver det hurtigste attack, jamen så får du altså ikke den der feeling, fordi så bliver den squashet med det samme. Så lad os prøve at gøre attacket lidt langsommere, og nu kan du ligesom høre, nu får vi det der klik. Releasen, det bestemmer så, hvor hurtigt skal den give slip igen. Hvis vi tager den på det langsomste release, jamen så kan du se her på kurven, den når faktisk ikke engang at give fuld slip, før den bliver angrebet igen. Lad os prøve at sætte den her snare, sådan som vi synes, den lyder godt. Jeg tror et eller andet sted her, der synes jeg, den lyder meget godt. Nu er det så vigtigt, at jeg gain matcher, det vil sige, inden jeg sætter kompressoren på, så kan jeg se, okay, den piker omkring -1. For at være sikker på, at det jeg gør overhovedet er bedre, så prøver jeg her at skrue op for gainen, sådan så jeg ender på -1 igen. Lige nu er jeg på -7,5, og vi skruer altså op, indtil vi når til -1, fordi så er jeg sikker på, at signalet er lige så højt, når det kommer ind, som når det kommer ud. Og derfor så er det meget nemmere for mig at høre, hvad jeg egentlig har lavet. Nu skal vi prøve at se her. Det vil sige, at signalet lige nu er altså lige højt. Det er -1, før det kommer ind, og det er -1, når det kommer ud. Så lad os prøve at høre før og efter. Jeg har altså noget mere gennemslagskraft, og det er fordi, jeg giver lov til, at det her attack kan komme igennem. Så det er altså en måde at bruge kompressoren på. Og hvis vi skal lige prøve at sætte billeder til det, vi har gjort lige nu, så prøver jeg lige at åbne Photoshop. Sådan her ser vores snare cirka ud. Det er den uncompressed fil. Når vi putter kompressor på, ligesom jeg har gjort her, hvor vi kun angriber den første del af lyden, så kommer jeg altså til at se nogenlunde sådan her ud. Og som I kan se her, så bliver den faktisk skruet ned lyden, eller i hvert fald den første del af lyden bliver skruet ned,
i forhold til det første, vi havde. For så at kompensere for det, så bruger man makeup gain, som jeg lige viste her. Det vil sige, lige nu, der er altså signalet lige så højt, som det var, før det blev kompresset, men hele det her stykke, vi har her omkring, det er altså blevet skruet op. Så det er altså en måde at bruge kompressoren på, det er at sige, okay, vi vil gerne have starten, vi vil gerne have transienten til at være lige så høj, som den var før, men vi vil gerne ligesom have halen, have enden til at blive lidt højere, og det kan vi gøre på den her måde, og så får vi altså den her beefiness. Så hvis vi lige skal recap, hvad en kompressor gør, så følg med her. Tag gerne et screenshot af det her, så har du det til næste gang. Threshold, hvornår skal den gribe fat? Ratio, hvor meget skal kompressoren gribe fat? Attack, hvor hurtigt skal den gribe fat? Og release, hvor hurtigt skal den give slip? Som tommelfingerregel kan du sige, at attack bestemmer punch. Hvis du har et langsomt attack, så føles den lidt mere frem i mixet, fordi du får de der transients. Hvis du har et hurtigt attack, så føles den generelt lidt længere tilbage i mixet. Release, hvis du har en meget hurtig release, så bliver det en mere aggressiv lyd, og det kan introducere lidt mere distortion. Hvis du har en langsom release, så bliver den lidt mere gennemsigtig, du lægger ikke mærke til compression på samme måde, og så bliver det altså lidt mere det, man vil kalde musikalsk. Så altså jo mere du komprimerer, jo mere distortion vil du få. Du vil også få et mere jævnt signal. Nogle gange så kan den her distortion være fed, og nogle gange så passer den ikke lige til. Så det er bare at eksperimentere. Med mindre compression, så bliver det altså lidt mere musikalsk. Det bliver ikke lige så hørbart, at det er compression, du laver. Og så bliver signalet selvfølgelig heller ikke lige så jævnt og lige så squashed, som hvis du altså kører full on compression. Alle kompressorer, de reagerer forskelligt, men det tror jeg vil gemme til en part 2. Som du kan se her, så lige nu står den her for eksempel på Classic. Og selvom settingsene er helt det samme, når jeg skifter på Clean, så kan vi se, at den altså reagerer helt anderledes. Men det her, det var part 1 af vores Back to Basics. Jeg håber, det gav mening for dig. Og hvis der er nogle ting, du endnu ikke har fået svar på, så skriv det gerne ned i kommentarfeltet, så tager vi det i part 2.